Det du ikke forstår, det er, når først du har indsat dig det CPR-nummer, så ejer de dig. Kasper, det er bare en el-aftale. I starten er du måske harmløs. Man har bare fået ny el-leverandør. Men de begynder at ringe til dig flere gange om dagen for at snakke om det forbandede el. Og et uheld kommer jo sjældent alene. Og opkaldene bliver hyppigere. Til sidst så bliver din telefon så varm, at der går ild i dine bukser. Midt på arbejdspladsen! Så du bliver nødt til at tage dine bukser af foran alle dine kollegaer. Og så kommer chefen jo selvfølgelig, og han har jo aldrig godt nyt med. Du fyrer, Kasper, siger han, og anmeld for blufærdighedskrænkelse. Og pludselig sidder du der og ligner en kriminel på politistationen med en betjent, som ikke tror på en. Der er ingen, der stoler på en mand uden bukser! Men pludselig så vender ens held, da man hører ud af højtaleren. Kasper skal omgående løslades. Da hans kone skal føde. Og som trold af næsken, så springer man op i stolen, og man løber ud af lokalet, og man tøjner sig ind på hospitalet. Og lige det øjeblik, hvor man ser sin kone og sit nyfødte barn, er det faktisk, som om alt er glemt. Man er bare lykkelig. Men bedst som lykken, den er indtruffen, så bliver man mindet om det, der stod med småt på den eller aftale. At man nu er forpligtet til at give sin førstfødte væk. Alt sammen bare for at skifte el-leverandør og få et gavekort på 500 kroner til Coolshop. Hold nu kæft, Kasper. Det er bare en el-aftale. Det er slet ikke så farligt.